Jamen så må vi jo lave close-ups af den. Ej, man kan sagtens se den bevæge sig. Ja, ja. Vi burde næsten prøve at sprede den ud og lave en lang en ud af den. Men jo mere du... Fordi de siger nemlig ude på nettet, at de bliver kun en 4 cm lange eller sådan noget. Ja, jeg tror på det, mand. Den er i hvert fald 20. Der er meget mere. 20 cm. Bare jeg havde lyst til at røre ved den. Der er langt over 20. Der er 30 cm her. 25 cm her. Og så kommer den der halve inde deroppe også. Ja. Der ligger jeg. Den er fed, den der. Ja, men ved du hvad? Der er spræl i. Det er fordi, det er ikke en bændelorm. Hvad er det så? Det er en spoleorm. Tror du, det er en spålorm? Ja. Hvis de skriver ud på nettet, at den kun bliver 3-4 cm lang, så er det her ikke en bændelorm. Ja, en 3-4 mm. Ja, tro på det. Det er børneorm. Børneorm. Vil du have mere film? Nej.